de meget smukke træer. Vi kom til Puerto Rico igen. Ud til de smukke træer, som Serena siger. Og her forleden, vi var herude og spise, der var vi jo hernede ved, ved vandet, nede ved stranden, og så en meget hyggelig restaurant, som vi aldrig har spist på før. Det så faktisk, skide hyggeligt ud. Så vi blev enige om, at der skal vi ned og have noget god mad i aften. Så vi håber på, at det skal være god mad. Altså for fanden er ude. Det gør de. Men, jeg håber, vi kan sidde en lille smule skyld. Ja, vi skal sidde lidt i skyggen. Det er sygt meget sol i dag. Ja, der har været godt gang i solen, som I nok kan se jo. Så er der fuldt blus på lyset. Det er der. Men sådan er det jo. Det skal man jo brokke sig over, derfor vi er her. Men... vi kan jo tids nok få dårlig vejr jo. Det har man jo allerede i Danmark jo. Har vi jo fået at vide i dag jo. Så sådan er det jo. Hernede der skinner solen, og vi er glade, fordi vi er stadigvæk på ferie. Vi har en del dage tilbage jo. Ja, det er jo torsdag. Ja. 6 dage nu, ja. Oh, skønt. Men lad os gå ned mod stranden, så skal vi lige se, hvordan det ser ud dernede. Så er vi kommet hernede af. Lækkert. Og solen skinner og sådan noget der, ikke? Og restauranthejen, han står allerede derovre og kalder på os. Det kan faktisk godt være lidt irriterende nogle gange. Det kan det godt. Ja, nogle af dem er lidt pushy. Men sådan er det. Så ser det hyggeligt ud, gør det? Ja, sådan så, længe, er det jo. Så længe vi kan sidde i skyggen, så... Ja, det er jo det, jo. Vi gider ikke sidde og spise mad lige... Nej, så skal det være sådan noget som ved det her bord her, for eksempel. Ikke? Kan vi sidde her, tror du? Ja, sgu da. Ja, det kan vel godt gå med en 4-personer. Kan det, ikke? Skal vi det? Kan du sætte dig ned, hva'? Hola. Hola. Okay her? Yes, of course. Anywhere you like. Det var hurtigt, vi fik menukort. Ja. Mm. Lad os få kigget i det. Ej, du er også lidt sulten, ikke? Jo, jeg er lidt sulten, ja. Det er det. Har du bestemt, hvad du skal have? Ja, Gordon Bleu. Ja, hvis du kan få sovs til. Ja, samme her. Ja, skøn. Og jeg skal have et grillfad med forskellige kød. Ja. Også hvis jeg kan få noget Roquefort sovs til eller noget. Ja, de har da Roquefort sovs. Ja, så det satser vi på i hvert fald. Så vil vi se at få bestilt noget mad. Ja. Og der bliver klippet lidt i den her video, fordi vi har jo Aarland spillende i baggrunden, så vi skal lige passe på med copyrighten. Skål. Smager den godt? Den er det en god årgang? En dejlig kul. Ja. Ja, vi glæder os til at få noget mad. Vi er sultne. Så nu var der lige en pause imellem Aarlalderen her om bagved. Så kan vi lige få filmet lidt. Vi skal passe på. Copyright. Det er jo fyldt. Det er det. Ja, det er lidt ærgerligt. Ja, det er lidt det er jo. Så selvom det er live musik, så fanger den det sgu alligevel. Ja, det gjorde den første gang, men anden gang gjorde den. Der gjorde den ikke? Nej, det er mærkeligt noget. Sådan er det jo. Nå, så kan vi lige så godt fejre den dig, skat. Vi fik mad. Ja. Men det er blandet... Jamen, det er blandet grillfad, grøntsager, oksekød, og bacon, pølser og noget kylling. Og Roquefort. Vi starter med oksekød. Den er tyk. Den har god vedhæftning til hun. Ja. Bueno. Bør vel ikke skulle smage alt igennem, skal du den? Alt det andet, det... den ser god ud. Vi skal smage pølsen. God. Ja. Det ser også, grøntsagen ser også rigtig fin ud. Dejligt. Og kylling. Kylling. Ja. Gordon Bleu. Så er det dig. Gordon Bleu. Den er stor. Den er kæmpe. Ja. Den knaser simpelthen. Mm. Ja, sådan skal det være. Ja, og godt med ost i. Og nu kommer det. Åh, den ser fin ud. Ja, ja, og kanariekartofler og så lidt salat. Ja. Ja. Skønt. Ja, rigtig fint. Ja, kanariekartofler, det går mig jo ikke galt i byen. Nej, hvordan er champignon sovsen god? Den er rigtig fin. Ja. Ja. Jamen, så vil vi gå i gang jo. Så nu er der lige pause i musikken her jo. Det skal der også være plads til jo. Ja. Så kan vi filme med. Det her grillfad, det ser sgu også godt ud. Det gør det. Det gør det. Ordentligt skiver bacon. Ja, god Roquefort sovs. Mm. Vi hygger herude ved Puerto Rico, ude ved stranden. Bare ret fedt herude. Det måtte jo ske jo. Ja. Vores første negative madanmeldelse. Ja. Det havde jeg ikke troet det her. Mm. Desværre. Al vores mad var faktisk koldt. Sovsen var kold.
Selv dine kanariske kartofler, som normalt er sindssygt varme. Sygt varme. De var kolde. Min mad var kold også. Ja, og det er ikke, pomfritterne var kolde. De var helt kolde. Maden var lunken, ikke? Ja. Det her, det er faktisk ikke rart. Nej. Det er det ikke. Vi betaler, og så kommer det bare video. Det var... ud af alle de mange madanmeldelser, vi har lavet, det er faktisk den første gang, det her, ja, at vi har været ude for det her. Og jeg gider ikke sige det til tjenerne og få sendt det retur, fordi man ved aldrig, hvad man får retur, en bussemand eller sådan noget andet, ikke? Det kan man aldrig vide. Så vi spiste vores mad, og det vi gerne spise af det, og så er det det. Nu vil vi betale. Det var trist. Ja, det er der ikke noget at gøre ved. Sådan er det jo. Ja, vi er jo ved stranden jo. Og det måtte jo ske jo. Ja. Som vi sagde lige før i videoen. Det måtte ske. Det er bare ærgerligt. Vores første negative madanmeldelse. Ja. Jeg har faktisk ikke talt godt. Men ved du hvad? Ret skal være ret. Ja. Vi fik ikke spist særlig meget af vores mad. Og sagde det også til overtjeneren, da han kom. Jeg sagde det først til tjeneren, så kom der en anden overtjener. Og det endte så med, at vi sådan set kun betalte for det, vi havde drukket. Og det synes jeg er fair nok, fordi maden var ikke god. Det så godt ud, men maden skal være varm. Det skal det. Og du skal være sikker på, at ikke har dårlig mave af det. Så er det meget rart at få varm mad. Så, men vi kan ikke sige andet. Vi kan ikke anbefale det her noget. Desværre. men det skal I selv være op til, hvis I kommer til Puerto Rico. Og om I selv vil prøve lykken hernede. Vi sad jo... Jeg er pisse hyggelig herude. Virkelig hyggelig. Men til at starte med, vi sad jo og ventede i 25 minutter på at få maden. Og vi var sådan stort set kun os i hele restauranten. Så allerede der, jeg havde det faktisk lidt på fornemmelsen. Hvor vi var på vej hen. Ja, det lover ikke godt, når man skal ind så lang tid. Det gør det ikke. Så det, sådan er det bare. Men nu vil vi gå lidt rundt her og nyde Puerto Rico. Ja, og så kan man sige også på en dag, hvor vi ikke selv har haft det skide godt, ikke? Ja, vi har været sådan lidt siden af os selv i dag. Ja. Vi ved ikke lige hvorfor. Men sådan er det jo. Det må vi jo tage med, jo. Det er også første gang, vi har prøvet det. Ja, egentlig. Men har smukt hernede. Har dejligt. Og vandet er skønt hernede og sådan noget, ikke? Men Serena, hun gider ikke ligge ved stranden. Der er sand. Nej, det vil jeg ikke have. Og jeg gider ikke betale 10 euro for at lege en seng. Ej, det koster penge at lege de her senge her. Og de er ulækre og alt muligt. Ej, det er fint. Og vi har det fint med swimmingpoolen. Vi vil gå en lille tur rundt her. Det vil vi. Og ved du hvad? Så tror jeg faktisk, at vi slutter videoen af for denne her gang her. Der er en grund til at trække det i langhalm. Det er det ikke. Så skal vi ikke bare sige, at hvis I kommer til Puerto Rico, så find et andet sted at spise end hernede. Så skal vi spise på restaurant Gran Canaria. Ja, find et andet sted at spise herude. Der er masser af andre gode madsteder. Ja. Tak fordi I kiggede med. Og det var en rigtig god gang forbrugeroplysning her. Ja. For os her. To til os og for Jylland. Ja. Kan I have en god aften. Så ses vi i næste video. Ja. Hej så længe. Hej.